I dag der filmer jeg en haul, og det er, som I nok har set, en normal haul. Altså fra butikken normal. Ikke en normal haul. Haul fra butikken normal. Mig og min søster, vi skulle ind til byen, fordi vi skulle på Starbucks, og så kom vi lige i tanke om, at normalt havde jo åbnet i Aarhus, så... Og kom til at bruge alt for mange penge. Men ja, jeg har selvfølgelig kun det med, som jeg købte til mig selv. Så jeg tror, men det er fordi, vi bor, altså, der er ikke så mega meget. Jeg tror, der er 11 ting. 10 ting. Jeg ved det ikke. Men det er fordi, vi så købte Line også noget, og vi købte nogle ting til min mor og sådan noget der. Så jeg vil bare gå i gang. Først har jeg købt, det var de her tissues fra noget, der hedder Gentle Care. Ja. Så bare tissues, fordi at de kostede 7 kroner for sådan en her hele pakke. Så det var mega billigt. Og den bruger jeg rigtig mange af. Det næste ting er vatmodeller. Det er meget sådan nogle praktiske ting. Hvis I ikke kender normalt, det er meget sådan nogle, normale ting, som man sådan skal bruge. Ja. De her vatmodeller, der er 120 her i. Fordi de kostede 9 kroner, og det er så billigt, der er det helt vildt. Så den tænker jeg, at dem kunne jeg også lige købe, når vi skal på ferie og sådan noget. Ja, og man mangler altid det. Den næste ting, det er faktisk to ting. Jeg købte to ting. Det er de her to shampooer, som er fra noget, der hedder Enleven. Jeg ved det ikke. Sådan der. Og den ene er med raspberry og æble, og den anden og den her er med coconut og vanilje. Og det, den her dufter, den dufter bare af kokos, og den her dufter af... slik. Det dufter af slik. Og det kostede 18 kroner per stykke. Og så har jeg købt en shampoo mere, og det er den her fra Aussie. Miracle Moist Shampoo. Den har jeg haft før. Og den dufter af tyggegummi, og de var bare mega billige. Og det kostede 38 kroner. Som er mega, mega, mega billigt. Fordi at jeg ved faktisk ikke huske, at det kan jeg koste rigtigt. Men det er 300 ml i dag, og så er den bare virkelig god, og dufter af tyggegummi, hvis jeg ikke har sagt det. De næste to ting, det er også noget, jeg bruger rigtig meget af. Det er min yndlingsdeodorant, som er den her fra Dove Summer Glow. Og den har jeg faktisk lige snakket om i All Time Favorites, tror jeg det var. Ja, den har jeg brugt i rigtig lang tid, og det kostede 20 kroner per stykke, og det plejer jeg først 60-70 kroner eller sådan noget. Altså nogle gange så kan man også tage til på 20 kroner i lige og sådan noget, men ja, så dem købte jeg også lige to af, fordi at de er bare de bedste telefoner i hele verden, hvis man bedst kan kræve i stedet for spray. Og den næste ting er en neglefjerner, og jeg har aldrig prøvet den her med den, der er 250 ml i, og jeg manglede, og den kostede 10 kroner. Den er fra Sassy, Beauty by Sassy. Z-A-Z-I-E. Og lugter af neglefjerner. Det er bare neglefjerner. Jeg håber, den er god, fordi der findes mange neglefjerner, der ikke er gode. Og den næste ting er bare en leve fra Stanix, fordi det er bare det bedste. Og den har jeg aldrig prøvet, men den lugter rigtig godt. Så her købte vi også en, fordi mor betalte lige sådan noget her praktisk med. Så vi skal og den kostede 16 kroner, tror jeg det var, så det var også mega billigt. Og den næste købte er en Batiste, fordi jeg manglede af Batiste Dry Shampoo, og det er den her, den har jeg aldrig prøvet. Jeg kunne prøve de der klassik. Og det er Floral Glans and Flirty Blush. Ja. Den dufter rigtig godt, den dufter mega godt. Den dufter så meget af, ja, blomster. Det er også perfekt tak til, når man skal afsted på ferie og sådan noget, fordi hvis man bare lige skal ned i poolen, men man bare lige vil ligge lidt først, og man ikke gider mere fedt hår, når man ligger der, inden man skal i poolen, så kan man bare lige prøve at tage af, så man ikke gider at gå i bad om morgenen. Så ja, og det kostede 39 kroner for den store. Og så er der allerede en sidste ting. Jeg synes, jeg har købt meget mere, men det er fordi, så købte vi også. Line købte også, men så købte noget til mor. Så. Men det er den sidste ting, og det er sådan en her ansigts scrub blemish bites. Fighting fra Sankt UK's number one scrub brand. Så tænker jeg, at den kunne jeg godt prøve. Den kostede 16 kroner. Og hvis den var mere god, så det ville jo være perfekt. Oh shit, mand. Den er i hvert fald, man skal ikke bruge den hver dag, fordi at det er nogle meget,
Det er nogle meget grove korn af, så det lugter virkelig godt. Det er sådan noget aprikos af. Så altså, men jeg, ja, så man skal nok bruge den 3 gange om ugen eller sådan noget, jeg gætter på. Så den glæder mig rigtig meget til at prøve, og hvis I vil, så kan jeg da godt lave et fortæl jer, hvad jeg synes om den, efter jeg har brugt den i noget tid. Og den er oil-free. Ja. Ja. Alt jeg har købt i normalt i dag, og ja, for alt det her, der kommer jeg kun af med. Ej, det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg har noget, min mor betalte. Så jeg ved det faktisk ikke. Jeg håber, at I kunne lide video, og jeg vil lave en Q&A, og jeg har tænkt på det her længe. At jeg vil spørge om spørgsmål, som I kan skrive i kommentaren til den her video. Til den her video, ikke alle mulige andre videoer, til den her video. Men jeg har sådan lidt tænkt, om der ikke vil komme nogle spørgsmål, så... Men jeg prøver også at give skrevet nogle spørgsmål, hvis I har nogle, og så laver jeg en Q&A. En spørgsmålsvideo til spørgerne. Så jeg kan bare skrive alle de spørgsmål, I vil, og I vil skrive så mange, I vil. Så jeg håber, der kommer nogle spørgsmål, fordi så laver jeg sådan en video. Så håber jeg ikke meget at kende video, og så ses vi i min næste video. Hej!